Velkommen til Aura. Tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Hvad hedder det? Du har jo et kæmpe hit på bagen. Og så har du altså også fået rigtig, rigtig gode anmeldelser for dit debutalbum. Og du ligger lige nu nummer 3 på albumhitlisten. Og så har du også lige opvarmet for Tina Dickhoff og hendes Danmarks turné. Ja, det lyder rigtig godt. Ja, men du har jo kæmpet ret hårdt for at nå hertil. Er det ikke? Ja, altså, man kan sige, en ting er at ville nå sine mål. Det er jo én kamp, men noget helt andet er jo også at kampen om at komme endnu længere. Ikke? Mm. Altså, jeg havde jo... Realiteten var min drøm jo bare at lave den her plade, og så måtte vi se, hvad der fulgte med. Ja. Men det, der har fulgt med, har været helt vildt. Men vejen dertil, hvordan har den været? Jeg ved, du har stået inde på strøget med din guitar og spillet derinde. Jamen altså, jeg har banket på en masse døre, jeg har skrevet en masse sange, og jeg tror, jeg har skrevet 50 dårlige sange, før jeg skrev den. Altså den sang, der ligesom var det, der fik lov til at slå igennem. Ikke? Mm. Så altså, ja. Det er noget med, at du stod for lang tid siden, der stod som 13-årig og så en Superheroes-koncert og gik hjem og skrev din dagbog, at nu skulle du skulle bare arbejde sammen med Thomas Rosen på et eller andet tidspunkt. Ja. Og det er jo faktisk gået i opfyldelse. Ja, det er gået i opfyldelse, ja. Det er jo helt vildt. Hvor vildt. Men det var også en af de ting, jeg rigtig gerne sådan... Altså, det var en af de ting, jeg virkelig havde set frem til at håbe kunne få lov til at ske, hvis jeg samarbejdede med de rigtige mennesker. Og så du er virkelig målrettet, kan man sige? Ja, jeg er meget målrettet. Ja. Og jeg har også lært at slå hårdt i bordet og sige, det er det her, jeg vil, og vi skal den her vej. Mm. Altså. Så du går ikke på kompromis med noget? Ej, helst ikke. Helst ikke. Altså, det er rart at få sin vilje. Ja. Du er jo det, man kan kalde en singer-songwriter. Og vi har taget et lille dyk i DR's arkiv og fundet nogle af de gamle singer-songwriter gennem tiden. Og det klip, det skal vi... Jeg ved også, du er inspireret af mange af dem, vi skal se. Jamen, her nu. Det er. Der kommer et lille indslag, kommer her. Sådan noget. Mm. Altså, Tina Dickhoff, hun er jo den sådan, pilgrim, jeg har haft i Danmark, som ligesom har taget vejen, ikke? Og spillet på alle de små spillesteder, og så taget de store bagefter. Hvordan er det så? Hende har du spillet eller været opvarmet for på hele din Danmarksturné her, og blev lige færdig sidste uge. Hvordan har det været? Det har været... Altså, det har jo været en drøm, der gik i opfyldelse. Mm. Men det har også været meget lærerigt, altså, fordi hun er jo en utrolig sådan stålsat kvinde, som bare stiller sig op med den der guitar helt nøgen nogle gange, ikke? Med sådan en lyd af bare at lægge en hel sal ned, så den bliver stille. Ja. Det er ret fantastisk. For hende må man sige, du ser op til, eller hvad? Ja, det gør jeg. Ja. Og hun er jo også den, jeg har kunnet få lov til at følge i Danmark. Altså som kvinde, der har jo ikke rigtig været nogen i den tid, jeg ligesom er vokset op i. Nej. Før mig, så havde vi Annette Lenet og Sanne Salmonsen, de store danske kvinder. Men der har ikke rigtig været nogen, der ligesom har taget gitaren på nakken. Mm. Andre end hende. Så det har da været helt vildt. Mange af numrene på din debutplade, de er jo ret gamle, der blandt andet et, som du har skrevet som 11-årig. Hvordan har du ligesom kunne tro på de her numre og stadig har kunne leve her i dag? Jamen altså, jeg har jo bare gjort mit bedste med de numre og prøvet at tage dem til de potentialer, jeg synes, de havde. Mm. Og så, altså, jeg vidste jo ikke, hvad det ville blive til, da jeg lavede den plade. Det har jo bare været et ikke fis og ballade, meget seriøst fis og ballade måske, men et eller andet sted har jeg også bare skulle rydde ud i det, som jeg har brugt min tid på de sidste 10 år. Hvordan er de numre, du så skrev, dengang du var helt lille, hvordan er de så forskellige fra dem, du skriver i dag? Altså, de er nok lidt mere naive, ikke? Ja. Altså, men det gør også, at de har sådan en sødme, som jeg egentlig holder meget af. Hvor de numre, jeg har i dag, er jo måske lidt mere politiske, eller sådan lidt mere intense i forhold til at skrive om homoseksualitet, eller bare det at skille sig ud, hvordan den følelse kan være. Ikke? Ja. Altså, nu kan jeg jo reflektere over den, det kunne jeg jo ikke som barn på samme måde. Nej. Der var det bare, det er synd for dem, eller hvad kan vi gøre, eller de voksne siger. Ikke? Jo. Vi skal se, at du har lavet en video til din anden single song for Sophie, og kan du lige kort fortælle, hvad den sang handler om? Jamen, den sang den handler jo om tiden, der går, mennesker, man kendte engang. Fordi når man vokser op sammen, så, du ved, så blander man blod, og man laver venindehalskæder, og man tror, det hele det vil vare for evigt. Mm. Og som tiden den går, så mister man hinanden. Så måske, hvis man er uheldig. Så den handler om måske den her pige, som jeg kendte engang, og som jeg egentlig ikke ved, hvor jeg er i dag. Okay. Så et råb om at holde fast, mens I har hinanden. Ja. Song for Sophie, det er ugens ager, det vil sige, at den bliver spillet hver dag her i Ungdomsfladen. Og den kommer her, Song for Sophie. And I don't know her anymore.
hope she's made it, that someone took her home. She was lost but was sent missing. She would always walk alone. She was always like a feather in the air. I never knew she was flying or falling. She was always like a feather in my life. I hope she flies. I hope she flies. I have a chain with your arm. A promise can be broken. I won't haunt you anymore. No, no, no. But I really hope she's made it, that someone took home. She was lost but was sent missing. She would always walk alone. She was always like a feather in the air. I never knew she was flying or falling. She was always like a feather in my life. I hope she flies. Man kan jo ikke undgå at lægge mærke til den visuelle stil i den her video. Vi har et klip her fra Melodicampri, hvor du også optrådt med en masse balloner og så videre. Hvor meget går du op i den her visuelle stil? Men altså, det gør jeg meget. Ja. Eller man kan sige, det jeg går op i, det er, at jeg vil rigtig gerne have det sjovt. Jeg vil rigtig gerne prøve en masse ting af. Og det, som jeg jo gjorde med min musikvideo, det var, at jeg fik lov til at sidde i et badekar med sødmælk i 2 timer. Ja. Iskoldt! Altså, det var sådan en ting, der måske godt kunne have været foruden bagefter. Ja. Men så havde jeg prøvet det, og jeg fløj med stuntmænd med de der balloner. Ja. Der er sådan en lille hurtig klip. Altså, et eller andet sted, så er jeg jo sådan rimelig uhøjtidlig, tror jeg. Mm. Sådan, jeg kan godt lide egentlig at have det sjovt og bare give folk også en oplevelse af, at der er altså også noget at se på, ikke? Ja. Altså. Nu tænker jeg her, nu ser vi de her billeder fra Melodi Grand Prix, hvor der også, altså, korpiger, guitarist, alt står i noget klovntøj, der er så ham der, der kommer og jonglerer. Kan det ikke blive for gøjlet og for cirkusagtigt? Ja, åbenbart ikke. Nej. Er du ikke bange for, at det mister lidt troværdighed ved, at det er så fjollet? Jamen altså, jeg tror, hvis det mister troværdighed hos nogen, så er det jo fordi, de måske ikke forstår mig, eller måske ikke forstår musikken, fordi at, altså, jeg kan godt lide dig. Jeg kan godt lide, at medaljen, den har altid 2 sider, ikke? Ja. Jeg synes, det er fedt også, fordi jeg selv, når jeg tager ud og hører et band, altså, jeg kan godt blive lidt irriteret, når de bare står i en gammel t-shirt og et par forvaskede jeans, og så er det det, ikke? Jo. Jeg kan godt lide, at man skal farve på. Ja, altså. Mm. Også fordi, jeg havde 3 minutter, eller 2,5, det var mig, jeg havde, på tv. Ja. Og jeg kunne have stået i sort tøj, og det kunne have været en spot, og så havde det været det. Mm. Men jeg vil rigtig gerne bruge mine 3 minutter ordentligt, og det er ligesom med resten af mit liv. Jeg vil rigtig gerne bare, du ved, gøre det allerbedste, jeg kan, og have det så sjovt som muligt, og forsøge at skabe mit eget univers. Mm. Det må man sige, du gør i hvert fald. Men hvad hedder det? Hvad skal der ske nu? Nu er du færdig med at varme op for Tina Dickow. Og hvad står der på dit schema nu? Jamen, nu skal jeg jo spille Danish Music Awards. Mm. På lørdag? Ja. Og så har jeg Solo Awards næste uge. Og du sagde også noget til mig om, at du skriver på noget til plade nummer 2. Ja, ja. Altså, jeg er stille og roligt gået i gang med næste plade, ikke? Ja. Og selvom så har jeg 2 koncerter her i maj. Ja. Både i Storvega og så i Twain i Aarhus. Hvor du er hovednavnet. Ja. Held og lykke, Aura. Tusind tak, og tak fordi jeg måtte komme. Og tak fordi du kom.